Hej, jeg skal vise jer, hvordan I samler jeres vægur, når I får dem. Hvis vi starter med det store ur her, så ser det sådan her ud, når I modtager det. Så hører der sådan en her pakke her med ved siden af. Og i den her pakke, der er viserne i. Og når I så har pakket den ud, så er der i de store ure over 50 cm 2 viser med, og så en lille dut ved siden af. Den måde I gør det på, det er, at I tager den mindste viser først, og så presser I den ned. Så tager I den største viser bagefter, og så til slut tager I den her dut og putter på. Så er den egentlig samlet. Og med de her små ure, som er under 50 cm, der ser det lidt anderledes ud, fordi der hører der 3 viser med. Men man gør det egentlig på samme måde, at man tager den mindste viser først, og trykker ned. Så tager man den mellemste, så tager man den længste til sidst. Og så er det egentlig samlet.